Kære 9. U og 9. V og kære Kirsten, tillykke med jeres fine eksamener og jeres fine beviser. Jeg har fulgt lidt med på Facebook. Nogle gode, nogle dårlige. De fleste skrev juhu, og det er altid sjovt at se, hvad det er, I laver. En hilsen her fra Fyn. Det er lang tid siden, jeg smuttede fra Islands Brygge og slog mig ned på Fyn som husmand og håndværker og skolelærer. Jeg har en masse gode minder tilbage fra Islands Brygge, og lige meget hvor I tager hen, så vil I stadig være min første klasse, som jeg fik lov at starte fra første klasse. Det kan I ikke flygte fra. Da jeg tog afsted fra Islands Brygge, så fik jeg en gave af. Jeg fik et gavekort til en blomsterbutik. I stedet for at købe blomster, så købte jeg nogle buske, som jeg har plantet ude i min have. Og dem går jeg og passer og har et evigt minde om jer. Og måske en dag bliver de lige så store, som I gør. Jeg håber, I kommer til at få det godt. Spændende, hvor I nu skal hen og studere eller arbejde, eller hvad I skal lave. Hils jeres forældre mange gange, og jeg håber, vi støder på hinanden. Et par stykker af jer har mødt på Roskilde Festival, og resten møder jeg måske på Facebook. Vi ses. Hej.